Hej, jeg hedder Michael fra Kajakgården, og i dag så er vi ude for at teste den helt nye Tide Race Extra, som ligger her ved siden af mig. Og kajakken er et klassisk Tide Race dækslayout. Den har 4 lurer og et kompasåbning, ergonomisk cockpit. En af de ting, som er meget karakteristiske ved Tide Races lugesystem, det er, at de har en frontlue her foran, som er let at komme til, når man sidder i båden, også selvom der skulle være lidt turbulent vand. Og så let at lukke igen. Alle lurer er sikret med en indvendig snor, sådan at skulle uheldet være ude, så mister man ikke sin lue. Så har den nogle aktive lårstøtter og et fodspark, som du kan justere, mens du sidder i cockpittet. Har du brug for lige at strække benene lidt, eller stramme lidt op, fordi du kommer rundt om en pynt, hvor der er noget hårdt vejr, så kan du let og elegant lige stramme fodsparket op. Så det gøres fra cockpittet af. Ellers så er dækket, som vi kender det, det har et grønlandsk udseende. Og her foran, hvor du har isætning af din pagaj, der er der ligesom lavet en indsnævring, sådan at du har masser af plads at arbejde på. Dækselastikkerne er forsynet med reflekser, så du er også synlig i den lidt mørkere tid. På venstre side af cockpittet, der sidder der det kendte findesystem fra Kajaksport. Godt og effektivt, en god stor finde. Som du kan se på finden, så har den et lille hul nede i enden af findekanten. Og det er sådan, at du kan sætte et stykke snor i, så det er let at trække ud, hvis der skulle komme en sten i klemme. Det fungerer rigtig, rigtig godt. Selve bundformen er lidt anderledes på den her Extra, end den har været på de oprindelige Excite og Explorer. Den er lavet med en lidt kraftigere knækspand. Det kan prøve at se her. Omkring cockpit-sektionen er den meget udtalt, meget fladbundet. Så kajakken er rigtig god at lege i. Den reagerer meget på kantning. Den hårde knækspand gør, at du kan lægge den langt op på kant og stadigvæk føle dig tryg og sikker og udføre den teknik, du holder lyst til. Kajakken er også rigtig god til at fange en surf. Er du ude i bølger, så får du både masser af støtte, masser af fart. De fleste vil sige, at den type design måske risikerer at være en lille smule langsom. Det synes jeg ikke, den er. Nu har vi Carsten, som er kamerafører, og jeg har lige roet en tur, og vi holder let en gennemsnitsfart på 3,5 knop. Så det vil sige en god marshastighed, som der er behageligt at ro i, og det de fleste af os godt kan lide. Har du brug for at give den gas, så kan du godt.
Vi tager ud og vurderer den i bølger næste gang, der er noget vind af betydning. Så tak for nu.